Velkommen til vejret. Som I kan se, så står vi i dag midt ude på en mark. Og det gør vi, fordi at i dag, der skal det handle lidt om landbrug. Og faktisk lige her, hvor vi står nu, i en radius af cirka 50 meter, så der skulle være bygget et fangefængsel for voksmordere. Nå, nok om det. Nu går vi over og ser lidt på marken, som er ejet af gårdejer Henrik Christensen. Vi prøvede at få et interview med ham, men det var desværre ikke muligt. Og som I kan se her, så har det næsten lige regnet. Det mangler slet ikke vand. Jorden her. Og I kan se, at de mangler i hvert fald at tage noget op. Ja. Og her ser vi her gårdejer Henrik Christensens hus. Og der ser vi den, vi har fået lov til at låne, kaldet en ATV. Eller, som nogle andre vil kalde den, en firehjulet crosser. Nu går vi lidt væk og ser lidt på landskabet. Og nu er vi kommet ud i en af gårdejer Henrik Christensens remiser. Her kan man gå på for eksempel på jagt, som man kan se der, et skydetårn. Og her går man optimalt efter fasaner, ænder eller hjorte. Og der har vi en højspændingsledning. Dem kan man tydeligt høre. Det kan godt være, at I ikke kan høre det så godt, men det kan jeg. Så bevæger vi os lidt fremad. I kan se her, der mangler virkelig meget vand her. Det er helt tør i jorden. Og dernede har vi nogle... Hvad er det, der hedder? Ja. Nå, majs. Ja. Og her har vi nogle brumbær. Der er godt nok mange på. Og så vil vi gå tilbage til en anden remise. Lige om lidt. Ser vi en af her gårdejer Henrik Christensens marker med løg. Hvad? Er det ikke løg? Ja. Nå, det er korn, har jeg lige fundet af. Nærmere bestemt byg. Nå, er det ved? Nå, her ser vi en af her gårdejer Henrik Christensens remiser. Nu går vi lige ind i dem. Vi bliver nødt til at parkere lidt væk, fordi at der er ænder herinde. Nå, er det ender? Godt. Ja, og vi skal ikke blive skræmt. Nu vil vi lige gå ind. Og man kan allerede høre ænderne. Her er en lille bæk, der går hele vejen igennem buskaget. Her er søen. Og vi har ikke rigtig nogen anelse om, hvad dybden er. Men det er vel omkring 60 meter, tror jeg nok. Her har vi så en af foderhusene. Ja. Det er bygget af nogle tagplader og nogle grene og nogle plader. Ja, ikke så meget, ikke? Nå. Vi kan ikke rigtig få et billede af ænderne, og vi har ikke fået lov til at gå længere ind. Så nu vil vi gå tilbage ned til en anden remise. Her har vi et meget besynderligt skilt, der står Fasanstrup 194 meter. Nå, lad os gå ned til det. Og der er nogle flere. Hvad var det, I kaldte dem? Nå, majs. Ja. Nå. Går vi ind ad gangen til Fasanstrup. På den her årstid burde fasanerne være meget små og meget unge.
Der ser vi jo nogle af fasanerne. Det er 2 hunner og en han. Som I kan se på hunderne, har hunderne meget farvede hoveder og meget farverige kroppe. Og hannerne, de er sådan set bare lidt grå. Ja, det var ikke så spændende. Nå, her har vi Fasanstrup, som blev bygget i år 2011, den 15. august. Og herinde, der burde der være høns. Fasaner, hvad er det? Nå, fasaner. Fuck det. Nå, her går vi så ind og kigger ind til. Det må så være en fasan der. Og det derovre, hvad helvede er det? Ja. Nå, nu går vi videre. Nu går vi ned til en af de sidste remiser, vi skal se i dag. Og bagefter det skal vi op og se på nogle maskiner. Så står vi uden for en af gårdejer, Henrik Christensen remiser. Vi skal igen holde lidt væk fra den, fordi der er ender derinde, og vi bliver skræmt, hvis vi kører for tæt på. Nå, nu går vi ind. Der er masser af småfugle i luften. Og her er der nogle flere. Hvad var det, I kaldte dem? Nå, majs. Ja. Majs på begge sider. Nogle grantræer. Nogle flere grantræer. Hvad satan, så er det pigepus. Fuck det. Lortefugle. Der ser vi noget af søen. Det her, det er lidt mere åben sø. Og her går Henrik Christensen har fortalt mig, at de har problemer med ræve, fordi at der er cirka 200 meter vand. Her ser vi faktisk nogle af ænderne svømme midt ude i søen. Og de satte cirka 40 ud til at starte med, og det der er det, der er tilbage. Sølle 10, 20 ænder. Der flyver de. 2 bliver tilbage. Den ene går op, den ene bliver i vandet. De andre flyver væk. Nu svømmer den ene ind. Der er også nogle derovre. Nå, her er en af fodertønderne. Der er blevet lagt en lort midt i kornet. Undskyld. Nå, der står foderhuset, der er cirka 1 meter i vand. Jeg tror sgu, der er dybere. Nå. Nå, det var sikkert gået ned. Hurtigt ned, ligesom et eller andet fucking sted henne. Nå, den blev sat sådan cirka herop til at starte med. Og sådan bare langsomt kommer derned. Nå, nu vil vi gå tilbage. Der er også et foderhus derovre. Det er sgu også bare lavet på tagplader og en kasse. Nå, nu vil vi gå op og se på nogle af Henrik Christensens maskiner. Så fik vi lige øje på et af Henrik Christensens skydetårn. Så har jeg rigtig god udsigt over hele æggen her. Vi må desværre ikke kravle op i det, og det er også lidt besværligt. Så. Og specielt i vores pæntøj. Og det der, det er lige det, vi lige har kørt igennem. Ret sumpet. Jeg fik beskidt bukser. Der er en af hans fodertønder. Ja, det er ikke særlig pænt syn, men jeg skulle vise det. Nå. Nu vil vi så køre op og se på hans maskiner.